Hej. Åh, hvad fik jeg mig det også så? Det er bare han er sammen. Ja, det er det der ikke. Ja, ja. Det er det. Hov, elete. Hov, så godt så. Eh? Ora mo meggeri mattaje no. Donni non mai. Vai. Hvem er kære? Åh, hvor er kære hende. Hey. Så er mæ, det er meget sygt.